Halløj! Halløj, Hallo! Morgens. Hej. Hej. Hej! Vi bruger et kvarter på at sige hej. Ja, det er Ja! super slidt. Velkommen tilbage. Vi er stadigvæk i bygge op mode endnu. Basen. Ja. Ja. Og den er en. Ja. En. Ja, hvad fanden er det for et hul, det her? Nå, To. okay. Det er Hvad? pænt, Olle. Jeg har en potter. Hvad? Hej! Goddag, Goddag, du. Vil du være som Det mig? er Det er som som om om teamspeaking, den begynder at lagge standard. lidt. Det synes jeg, det lyder som. Det kan godt bare spille hos mig, den Jeg lyder tror sådan. kun, det er hos dig, ja. Det er irriterende. træls. Hvad? Skal vi lave noget kælder her, eller hvordan? Kører vi? Motherfucker Gutter. kat. Ja, bare, sorry. Skal vi lave noget kælder her, eller? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er i gang med at udhule kælder her. Hvad for fanden? Hvor går vi ned hen? Kæft, du Er har en det i stor et hat hjørne, på nu eller? på herren. Jeg kan godt lige lave en nedgang. Hvad siger du til trappen? Hva? Den er flot. Ja, Jeg ikke? kan godt, jeg kan godt lide den. En død lækker trap, Den det der. død lækker. Hvad er det for en hat? Hvad? Har jeg en hat på? Det er sådan en Carlson betaget hat på. Nej, det Med er. propel, ja. Hvad fanden? Carlson. Carlson Carlson. på taget. Bare Wow. dans, bedste dag, Carlson. Okay, jeg har gjort sådan. Må jeg løfte på at komme op en gang? Så prøv at se. Jeg skal lige have blåbær. Har du flere? Jeg har Spil dem. tre. Vi giver bare ikke en skid. Nej, det er super fest. Hvor du jeg kommer lige til at trykke på en knap. Ui, det var en skam. Heal player, satans. Hvor er du henne? Jeg er her ovenpå. Når du er oppe ovenpå, okay. Yes. Ja. Ja, prøv at se her. Du har en De her. Playboy bunny på det. Det her hul, ikke? Det er til strøm fra taget. Så hvis vi laver solceller derop, så kan få strømmen lov til at gå ned her, og så kan den så gå hele vejen ned i kælderen for den sags skyld. Potter, hvorfor flyver du? Jeg sad ikke i creative mode. What? Jeg er ikke færdig med at bygge det der harvester, det der Hvor pisser. fanden, var Okay. der ikke kælder hernede? Jo! Hvor er den henne? Jeg lige gravede mig ned igennem gulvet. Den er her. Ja. Fordi hernede, her er indtaget eller udtaget, eller hvad fanden det hedder, der kommer solenergien op ned her. Okay. Jeg højre klikke lige først, fordi jeg troede, der var MCMO på, men så glemte jeg, det var ikke lige helt den slags plugins, vi brugte her. Nej, det så man kan faktisk uden plugin klippe PC. Så der er ikke noget backkommando eller noget som helst. Ja, det kan vi lige skulle det sætte her det home, kan vi så. automatisere på den. Det kan vi heller ikke gøre. Det er ikke det langt, er vi skal. essentials. Vi Jeg skal... går bare hernede til den her kant der. Jeg synes, det var sådan naturligt. Sådan der. Ja. Hvad er det? Hvad? Er du stadigvæk i creative? Ja. Ja. Jeg er ikke færdig med harvester det der, jo. Måler der heller ikke så strøm op. Men han er bare spawnet. Du har bare spawnet, eller hvad? Jeg har altså, bare spawnet det, og så har jeg det i... Nå, så kan jeg hoppe ud af creative nu. Skal vi lige have fjernet det her, så vi kan lægge noget gulv, eller hvad? Eller skal vi bare lade det blive sådan her? Det skal jo i hvert fald længere ned, tænker jeg. Okay, hvor langt længere ned vil du sige? Der skal være fire op til loftet. Lige nu er der kun tre, så der skal i hvert fald en ned. Så siger det skal to ned, vi skal også have noget plads til noget gulv, jo. Ja, lige præcis. Hvad så skal siger det jo kraftigt væk. Okay, hvad siger vi? Rulle skal tak længere ned. Vi skal to blokke ned i forhold til, hvor den er nu. Wow, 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 wow. Pas på dig, lava. Wow. Herovre. Jeg er bare til tosset med lava. Det er nice nok, så kan jeg få, vi kan få pumpet op på et eller andet tidspunkt, så vil jeg få lava strøm. Åh, det har jeg aldrig prøvet før. Wow, okay. Det vil jeg monster gerne. Nej, det er nemt nok. Det vil jeg meget gerne. Det er bare en pumper og geothermal generator og et batteri. Bum, bum, GG. Okay. Og det er faldet Brian ikke en skid af. Det forstod jeg bare. Det gjorde jeg faktisk jeg heller ikke. Det hele. Okay, der er en generator, der kører på kul. Det er vi enige om. Det ved Brian ja, også godt. Det... Så er der en geothermal generator, som kører på geotermisk energi. Ergo, lava. Præcis. Så producerer den energi baseret på lava. Bum. Det er det. Så er der en nuclear reactor, den giver også sig selv. Nå. Hvad for det, siger du? Nuclear reactor, den giver også sig selv.
Der har vi jeg, prøver, jeg kommer altså lige til at spawne en diamantskål ind der. Ja, det er jeg prøver, så det tager fucking lang tid, det her. Jeg gider ikke mere. Det er også irriterende, men vi havde et fedt hus. Ja. Der er til et fedt hus. Og grunden til, at vi ikke kunne få det flagt over, var, at personen, der har lavet et backup af mappet, har lavet backup af alle andre verdener end hovedverdenen. Yes. Yeah. Og nu er serveren så blevet slettet. Fordi vi mener, at vi havde backup af mappet. Så. Jeg har brugt hele formanden på at se, om jeg kunne få det map op. Og det, wow. Og det kunne jeg altså ikke. Det kunne han ikke. Han pressede, han spyttede den der på den første, først han kunne ikke få den op. Først så startede serveren op i The End, og så startede serveren op i Nether, og så startede serveren op i Twilight Forest, og så startede den slag op. Så nå, GG. G, motherfucking G. Jeg kunne godt starte op, men der var kun træer og Void. Det var det. Lol. Det var fucking træls. Slet, det gider jeg engang forsøge på det her. Det er lava her. Oh my god, det er fandme dårligt ramt, det der. Vi skal jo så mine igen, kan man sige. Det skal vi. Ja, men hvad, altså, var det ikke noget, vi havde en turtle? Jo. Havde vi en turtle, eller? Det skal vi lige have lavet, jo. Og der skal vi have noget diamant, i hvert fald. Nå, men der tænker jeg, der kunne vi jo spawne den ind, for vi havde jo en turtle. Til havde en turtle, ja. For os. Havde vi det? Ja, det kan jeg vel huske. For jeg kan huske, at jeg sad og tænkte, Mike Lange, du nemlig. Det var også den fedeste turtle. Altså jeg var helt ærligt, så var jeg mest vild med Michelangelo. Jamen det var jeg også, fordi dengang jeg gik i dagpleje, der... Grunden til, at jeg skulle være Michelangelo, det var fordi jeg hed Michael. Ja, så giver det jo sig selv, ikke? Men sådan, inderst inde, der ville jeg gerne være Leonardo, fordi han havde knive. Ja. Men det havde jeg ikke. Katana. Brugsigt. Og Raphael, han var bare nederen, han havde sådan nogle gafler. What the fuck? Ja, jeg bare... Altså, det var det, der gjorde, jeg godt kunne lide Raphael. Det var, fordi han havde en gafler. Ja, altså, man kan ikke se det på mig, men jeg kan godt lide at spise. Rigtigt. Ja, men jeg ved godt, det kommer bag på folk, når jeg fortæller dem det første gang. Du ved. Så sådan en kombi af Raphael og Leonardo, det er lige Brian. Det? Så har du faktisk turtlen Brianovic. Ja, Brian the turtle. Gaffel og kniv i den ene hånd. Lige præcis. Se. Jeg ligger det jord her, fordi der er ingen grund til, at vi ligger træ der. Jamen, jeg tænkte på, skal vi ikke bruge cobblestone til gulv hernede? Kunne det ikke være mega fangekælder-agtigt? Oh. Kunne det faktisk godt. Er du fangekælder, så får jeg flashbacks til dårlige tider. Dårlige tider. Vil du have det sådan her så, eller hvad, Molle? Hvad? Det kunne faktisk se fedt ud, den her. Det kunne faktisk godt fungere, ja. Så, ej, der er ikke en af jer, der har en skovl? Jo, ja. Man kan låne den. Okay, så... Men gerne lige det her. Så skal vi skal vel en gang længere ind så. Ja. For det er væggene der. Ja. Nej, fordi det er gulv. Det hul her. Molle, du behøver ikke fjerne det der. Hvorfor ikke? Molle, hold. Fordi gulvet, det skal være her, ikke? Vi gik ind i det. Nå, jo, okay, jeg er sammen med. Godt nok. Så den her blok kommer ikke til at se lige med det. Gider du godt at flytte dig, din B-formand? Hvorfor kalder du alle? Alle folk, de hedder med. Med. Han går hedde... Skal vi ikke ind her også, så? Barut, eller der. Sådan der. Væk fra der. Det er egentlig meget sweet ud, som med det. Nej, volley, volley, for satan. Du kan se derovre, ikke? Der er to. To på tre, og så... I see. Sorry, my bad. Ja. Så, men det jord, du har lagt, Brian, det er jo så... Nå, der kommer gulvet. Ja, glem det. Oh my god, så fedt der er noget. Hvad fanden for en hat, du har nu? Kig på min hat. Åh, man har det der The Sims logo, det er nice. Hva? Du har sådan en Sims-ting overhovedet. Du skal ikke kalde mig Sims. Det gør jeg ikke, jeg kalder Molle for en Sims. Du skal ikke kalde Molle for en Sims. Nej. Skal du komme ud af det hjørne? Mm-mm. Pas på lavet nu. Ja, jeg har holdt shift inden, bare for en sikkerheds skyld. Hvad så, Brian? Fuck. skal vi ikke lade den der være, så vi kan komme derop? Jo. Ja. Her ligger guld. Skal vi have koblet som guld også? Ja. Det er det, vi snakker om, jo. Hvor du så ligger cobblestone ind i væggen. Jeg tænkte, det ser da meget fedt ud. Det ser meget fedt ud. Ej, det gør det faktisk. Potter er måske ikke så kvik. Det kan godt være, han tænker, væg, det er guld. Prøv at høre her, hvis du lægger væggene ned, så bliver det til et guld, Brian. Det er fuldstændig rigtigt. Fuldstændig korrekt. Det kan godt være, jeg ikke bor i Randers, men jeg kan godt snakke som om det. Jeg har ikke mere cobblestone nu, drenge.
Nej, det er det ikke rart, da. Oj, shit. Åh, så ringer jeg på døren, sådan. Okay, der ringer meget på døren. Jeg kan godt lide, han siger først, at jeg ringer på døren, og så hører han. Ja, så ringer det. Det er fandme, det er fandme GG. Ja, det er syns. Det vidste du ikke, eller hvad? Nej, det... Hvor han er jo i mange år forudsat lotteritalen. Ja, men det har det. Han er jo millionær. Ja. Det vidste du ikke, eller hvad? Nej, det vidste jeg sgu ikke. Jeg vil jo ikke. Det er jo nede ved ham i min ferie. Jeg vil jo ikke. Så vi skal have pizza. Jamen, det har jeg ikke råd til. Det er jo sådan, man bliver millionær. Jeg vil jo ikke agere for at være millionær. Det var derfor, jeg boede på kollegie. Nej, men man tjener jo heller ikke penge, hvis man giver. Præcis. Altså, hvis du skal være millionær til en kassen, så er du nødt til at tage. Så tager du simpelthen. Jeg tager til den. Ja, de slår brudt. Hvad? Åh, eddermame fesen. Forstår du den? Fuck, hvor er det nice der, gutter. Det er sweet. Hvor lang tid er vi i optagelse? Der er 4 minutter. 4 minutter tilbage. Rulle nu. Jamen, du bare... Så det, jeg kunne gentage det, så min roommate kunne høre det. Duber. Det er den, der høster så, den der. Prøv, han har sådan en kiste på hovedet. Man kan ikke slet ikke hans ansigt. Min, der har sådan en mærkelig hat på med store briller. Åh, hvor satan da! Hvad satan! Så det satan, det er... Det er en super zombie, gutter. Hvad kommer I til? Fuck that bitch up. Kommer Spider-Man dernede. Kan du kigge på den? Don't look directly in its eyes. Oh fucking... Oh my god. Oh my god. Jeg lige vil slå dig i hovedet. Den har taget en jordblot. Ja. Ja, fuck den. Nå, men hvor skal vi have... maskineri hen? Det skal vi vel have herind. Pas på lavand. Åh, det er der ikke længere. Jeg har lavet en nedgang til det her rum. Okay, hvis vi er smart, ikke også? Så laver vi strømgeneration herover den her gang. Jamen prøv lige. Jamen havde sgu... Brinden havde lavet et hul. Jeg har lavet et hul, det til... Ja. Hvad hedder det? Det til solen. Så tænker jeg på, så måske batboxen skulle være lige her. Ja, det er godt. Og så kan vi i princippet have... Det der geothermal generators lige her, over på den her side, når vi får dem. På den tidspunkt. Hej, hej Brian. Og så dernede. Og så der! Jeg kan se dig, Brian. Ja, det er dejligt. Hvis nu vi sætter output her, så kan vi have dem kørende op igennem her. Mm. Hvorved vi så har den i der. Oh. Var det den ikke kunne? Nej, det havde vi ikke. Vi skal have en wrench. Sådan havde vi også før. Pis. Min trappe kommer sådan. Har du et buildcraft rør, du kan sætte lige ikke der, men her? Det har jeg ikke, men jeg kan da lige spawne et. Altså, skal ikke spawne alt for meget? Ja, okay, så skal vi lave det. Vi har ikke nogen materialer for os, sagde jeg. Nå, okay, jamen så spawn. Jeg har ikke nogen materialer. Jeg spawner en omni for dig. Ja, det gør du. Og den skal være lige der. Den skal være der. Og så en trappipe, yes. Og en trappipe, ja. Det er rigtigt, ja. Det er nemlig det. Wooden conductive pipes, bum. Jeps, baby. Lige dager. Duper, tak skal du have. Hvad... For helvede, jeg gør det hver gang. Om der. Gør det hver eneste gang, mand. Men vi skal jo strømme herud, så det er jo måske ikke så smart egentlig. Hva? Vi skal jo have strømme herud også, til træfaren. Åh ja, det var rigtigt. Hvad var det? Nå, men lad være. Jeg kan køre den udenom, Jeg kører den udenom væggen, ikke? Ah, okay. Kør den ind med penis. Hvad med generatoren? Hvor fanden skal vi sætte den her? Skal vi sætte den? Lidt der. Kan få den under TV. Så vi har noget kul her. Måske lige du lave et hul i væggen der, hvor et røret skal komme ud henne. Kommer der kraft det med ned derfra, du hva? Nej, så gik den fandme i stykker. Fuck. Man kan fandme gerne heller ikke stole på dig, altså. Det er da helt åndssvagt. Og der er kul, altså de skal lige over i generatoren. Sådan der. Hvad du smadret med? Pickaxe, fordi jeg arbejder så meget. Og så hårdt. Hård arbejdsmand. Uha. Gutter, 1 minut. Godt så. Yes. Så er vi i mål. Selvfølgelig var meget god. Nu er der kraftedende trapper hele vejen op. Det er død lækkert. Det er død lækkert, ikke? Jeg tænkte på noget på dig. Hvad tænkte du på? Måske vi skulle have, at rørene de går ind i væggen her. Og så... Hvad? Hvad det hedder, sådan så vi har dem. Ikke mad til nu, Køben. Nå ja, den er også her. Man kan lade udtage, eller hvad? Ja, men det var sådan, at maskinerne, som det ser ud nu, så kommer de jo til at være helt herude. Nej, men det, vi kan da bare, altså du kan da bare køre vægget strømmen ned i gulvet herfra, og så bare ud her. Ja, det kan man også. Ja, det gør det, vi. Det vil se sweet nok ud, tror jeg. Men,
Og det skjul så godt som muligt. Ja, jeg synes, det er god. Der laver der. Jeg kan godt lide ja, men tiden er så gået nu. Jamen, skal vi samles og sige farvel, eller hvad? Ja. Åh, det, er en, det, er en sweet trip, der er med Brian. Det er, der er rigtig sweet. Prøv lige at rende op. Prøv lige. Okay, ja, ja, op. Og så er der en til her. Ej, det ser fedt ud. Ej, det er fedt. Vi bor dø lækker. Dø lækkert. Det er bare drømt om i 20 år, ikke også? Det er bare dø lækkert. Skal have min saftvand og min mage. Jeg har pengene med. Tak fordi I så med, og indtil næste gang. Hej. Hej.